håndtere det køretøj derovre, hva'? Vogn 1 melder eftersætter ulovligt køretøj på Vestergade. Jeg giver den lige en bønne. Freeze, fuckface, det er politiet! Det er vist lidt uden for reglementet, det der, Eddie. Nå, unge mand. Der er vist noget galt her, hva'? Er du ikke klar over, at den røde lygte skal sidde bagpå? Jo, men det gik lidt stærkt. Og hvorfor forsøgte du så at flygte? Det var fordi, der var sådan en stor nisse. Ja. Du får lov at slippe den her gang. Nå, hvad skal du så være, når du bliver stor, vagtknægt? Ja, jeg er pilot. Men der var altså sådan en stor film med solbriller. Ja. Som der... Ja, jeg er pilot, siger du. Så skal man jo have en ren straffeattest. Bare rolig, unge mand. Du bliver ikke skrevet nogen steder. Hej. Jeg tror altså... Ja, okay, det er godt. Passer gaden. Ja, jeg er pilot.